Skarp for Polen af de to Lützen-drenge, Christian og Kasper Lützen. Christian Lützen, han har lige taget en første plads i de første løb nede i Tyskland. I lillebrors bil, godt nok. Og var en to rundt på taget med den, men allerede mandag aften, der var den oprettet igen og klar til at køre. Så de er gode til det der med at stå i værksted. Så må man jo ikke skubbe, så her gælder det om at holde hovedet koldt. Ej, det ser ud som Nikolaj, han har fundet farten. Som I kan se, så er banen lidt glat. Det er, når vi får for meget vand på vores bane, så bliver den lige så glat som broen til efterblænd. En der højser røg Kasper lige rundt dernede, men baglæns kan den også. En der julekasse, Nikolaj lige forne. Det er Gudke faren rundt. Nej, Jens kom Christian på vej. Så er det rigtig gød. Det er en Deutschland-genom her i VF, en MBM-rende. Det er en Bordenheim-rende.